Hi Sam, willkommen zu dem her Video. Ich habe gerade etwas gesehen at der first billigen Video im Morgen. Wenn du den her Video dann erbarst und ich still für. Yeah. Für den im Morgen so. Und ich habe jetzt ein hübsches Nagel-Video aktiv. Weil bei der Chiller, die das nicht verschiedene fehlt. Yeah. Yeah. Und ich hoffe, ich bin jetzt lang. Gut. Ich höre selbst, dass ich so ein langes Video nun gegangen. Ich sende den nun, ich kann hier skip lang, wie du noch die Vlogs. Die geht gut. Nun lang. Und jetzt ist es bei etwas geschlossen. Till. Netto. Boom. Oh ja, die Netto. Ihr probiert es nicht. Kjole her, den ist von Nike. Und das ist noch smart nur hier die Siden her. Okay, man sieht es ein bisschen ab hier. Edelland und ein Lied. Und so. Voila, so das ist ein lille Detail. Ich glaube, at jeg har det sådan normalt. Ja. Og mit hår, det er bare træls lige nu. Ja, det er helt vådt. Og så rører jeg bare mit hår. Bare sådan normalt, som folk jeg skal. Bare sådan med sådan H.H. Simonsen. Bare stedet flere, det er min yndlingsbørste. I vil meget gerne skrive ned i beskrivelsesboksen, hvis I har sådan en tangle tease om de gode like. Vi har hørt sådan rigtig mange mennesker om, de synes, om de var gode, eller jeg har bare rigtig mange hørt, der er rigtig mange, der har dem og sådan noget. Men jeg ved bare ikke, om det er 75 kroner værd. Og den her ligesom kostet 100 eller andet, jeg ved ikke, 200 kroner eller sådan noget. Og det er altså virkelig dyrt for en børste. Nu har jeg også haft den der børste i et halvt år, eller sådan, jeg ved det ikke. Et år, tror jeg, har jeg haft den. Men den er rigtig god. Og så bliver der bare sådan en normal flætning. Lang tid har vi været i gang. Sådan 3 minutter. Jo. Den her video skal ikke blive så lang flet. Oh my god, jeg hader selv at se på lange videoer, som jeg sagde lige der. Og så har jeg bare sådan en lille høn elastik her, som er grøn. Yes. Jeg har alle mulige forskellige farver. Så i. Så tager jeg bare min palmolive her. Og nu gider mit fucking iPad endelig at fokusere det bare. Amazing. Og den her, som I nok kan se, den er ret stor til mig. Men det går nok. Og så tager jeg den her Dove Go Fresh. Hvis den ikke havde fokuseret, så det gjorde den. Dejligt. Ja. Så plejer jeg faktisk også nogle gange, hvis det sådan er virkelig slemt med min hud og sådan noget. Det er det ret meget i dag, er det ikke? Så bruger jeg sådan nogle gange den her Dove Into Safe Nothing Lotion. Extra Dry Skin, altså sådan for sin hud til at gløde. Man kan også godt bruge den til kroppen, men jeg tror også godt, man kan bruge den til ansigtet eller sådan noget. Jeg kan ikke huske det. Men den vil jeg bare lige smøre i min ansigt der. Eller min ansigt. Så ja, det vil jeg bare gøre. Ja, yes, så har jeg så smurt den i mit ansigt. Jeg synes faktisk, den er blevet virkelig god, og den fugter min hud virkelig godt. Så ja, det er rigtig godt, synes jeg. Så er der også nogle, som synes, det er underligt, men jeg bruger altså sådan en eyebrow pencil til at rive min øjenbryn igennem. Og det gør jeg, fordi at øjenbryn, de skal bare være øjenbryn all the time.
Lesen mal beginnen, das lernt Englisch, lesen müssen mal all the time, immer. Forever, Alter, da unerlebt nur. So, jetzt noch mal beginnen, see what the fuck, I'm only with you, jetzt halt. Oh, lol, ne, lass mal lesen. Die Willy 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 unerlebt. Nee. Oh, es geht früher los, los. Das erste Mal ist das Video, ich hasse noch Hohlbunden. Som der klør af helvedes til. Så det er ikke lus, jeg har, men det er et eller andet. Jeg har min hovedbund. Så ja, det er mega irriterende, men det er svært ikke noget, jeg kan gøre ved. Det tror jeg faktisk var alt for den her hyggesnakke video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den, og så ses vi jo i min næste video. Hej hej!